At the beginning, yeah. It starts like this. 1, 2, 3, bam, bam, bam. Okay. Right. 1, 2, 3. At the tone. Front lower. Okay, so here we go. Just the percussion. 1, 2, 3. Når man skal instruere sådan en gruppe her, så kan det ikke nytte noget at sige, at de skal fandme lære det fuldstændigt. Altså man bliver nødt til at instruere til det level, hvor det kan lade sig gøre nu her, ikke? Men de har en god feeling for det. Hende på Stålstrøm, hun gav den virkelig håb, og det lå virkelig rigtig sikkert. Var det her? The most popular. That's Alex, one of the drummers. I want to be a good drummer, so I'm going to practice a lot. Hello, I'm Uffe. Hola. Hola. De sidste prøver er i gang. Om mindre end 4 timer vil over 30 millioner seere følge Safri Duo direkte på tv. Con ustedes, los 5 finalistas de la Academia y Safri Duo. No more running on the wrong road, dancing to a different road. What's going on? Deep inside your heart, always searching for the real me. Maybe like it's far away. Made up the honesty yesterday. Hold it back here when you believe it. Shine, see the freedom, shine right on me. You are the magic, you are. Hjemme i Danmark igen arbejder Uffe og Morten på deres nye album 3.0. Det plan og det niveau, vi er nået til nu, der vil mange måske mene, det vil være rigtigt at gå ind i et stort studie, og du ved, med lækre omgivelser og lædersofaer og det hele. Ikke? Men der er faktisk noget over at være i nogle halvprimitive omgivelser, fordi det er som regel der, man er mest kreativ. Hvad skal du have i ørebøfferne? Jeg skal bare have den der, og så skal jeg have... En safari dag, det minder egentlig lidt om at arbejde i en bank. Fordi vi klikker ind kl. 9, og så klikker vi ud kl. 18. Af hensyn til familien, så er vi i studiet et antal timer om dagen. Og der skal det bare ske, fordi vi har ikke mere end den tid. Hvordan er balancerne? Det er okay, du skal bare lige køre den helt forfra. Ja, ja, du får den her. Der er mange, der har... en helt anden måde at gøre det på, hvor de skal have inspiration fra Østen eller et eller andet, før det ligesom kommer. Men inspirationen, den kommer i arbejdsprocessen, mere eller mindre af sig selv. Altså man presser sig frem, man siger, altså vi har kun til det og det tidspunkt. Værsgo. Et af numrene på den nye plade har den kryptiske titel Larbases. Siger man det på dansk, giver det straks lidt mere mening. Det startede med, at Morten som sædvanligt sad og spillede på lårene. Så det gik jeg ned og indspillede. 2 mikrofoner og en til foden. Dum, dum. Helt primitivt. Indspillede det, og det er jo bare et beat, som jeg så kører igennem sådan en guitar-forstærker. Så det pludselig lyder...
Helt skørt. Og nogle dage forinden var jeg så inde i sådan en maskediser på Nørrebro, hvor jeg så fandt sådan en gammel Madame Blå kaffekande. Og lidt vaskebalje og forskellige ting. Bare som inspiration til nye lyde og så videre. Ikke? Så spillede jeg på bagsiden af den her kaffekande. Sådan en rytme, der pludselig opstår som, på grund af inspiration af den her lyd. Og pludselig har man så i hvert fald noget af et nummer. Musikvideoen til den første single, Falling High, fra det nye album, skal optages i Rio, hvor solen skinner mere end 300 dage om året. Desværre for Safri Duo rammer de ind i nogle af de andre dage. Stik mod forventningerne øser det ned, og Uffe og Morten må krybe i ly for regnen, mens de overvejer situationen. Vi skulle have været ude på gaden nu og fare rundt, og det kan vi så ikke på grund af det her regnstormvejr, der er ramt det jule, som kom sent i går nat. Så enten så skal vi ændre konceptet til en eller anden regnvideo, eller så må vi vente, og det vælger vi selv, at vi gør i første omgang, og håber, det bliver bare noget bedre vejr.